Nu har jeg fundet ud af, at de her Sako Powerhead Blade, de skyder super præcist. Og jeg har været ude på 100 meter, skudt den ind der. Jeg har skudt på 200 meter for at finde ud af kuglefaldet, som passer med, at jeg skal 7 klik op på kikkerten. På 300 meter skulle jeg 16 klik op. Nu har jeg taget nogle vanddunke med. 5 liters, de forreste, har jeg fyldt med frugtfarve. Og jeg håber på, at 6 dunke efter hinanden, det er nok til at stoppe kuglen, fordi du skal jo se, hvordan virkningen er. Her der er vi på lige knap 100 meter. Vi har en jordbunk hernede, som er et godt kuglefang. Og foran der har jeg sat dem, og når jeg går helt over i den anden side af vejen her, så kan jeg komme op på en 80-85 meter. Så kan vi prøve at se, hvordan virkningen er, om de ekspanderer ordentligt. Så har jeg også taget min 308 med, hvor jeg har en anden slags blyfri ammunition. Det er en, der er fyldt med tin, der virker lidt mere som en gammeldags blyprojektil, hvor den forreste del bliver deformeret og fragmenterer i en masse tinstumper, og så den bæreste halvdel cirka af projektil, det er så ren kobberlegering, som der fortsætter igennem, hvor Sakoen, den skulle mere blade, som navnet siger, den skulle dele sig ud i fire flige, der ligesom folder sig ud. Og hvor meget og hvor lidt den gør her på de her knap 100 meter, det må vi lige prøve at se. Men det bliver spændende. Så nu tager vi uhyret frem her. Her har vi Sako Blade. Og i dag så skyder jeg stående fra Viberflexen, fordi på grund af bevoksningen, som I kan se rundt omkring her, så er der simpelthen så meget højt græs. Så for at komme op over det, så skyder jeg fra den her, og det er jo også det, i en jagtsituation typisk ville gøre, så det giver lidt mere mening. Vi fylder lige sådan en enkelt Powerhead Blade her i magasinet, så er vi klar. Og så skal jeg selvfølgelig lige have en lyddæmper på. Den her kan vi godt sætte i her. Og det er dem med den grønne spids her. Jeg er spændt på. Jeg håber, det er nogen, der virker, der ekspanderer forholdsvis godt og trænger dybt igennem, så man har noget, man både kan bruge til alt fra ræv og op til sådan noget som dobbelt. Udfuldt. Jeg har mit andet kamera her, klar til at filme i slow motion, så vi kan se, hvad der sker, når de rammer vanddunken. Og så må vi bagefter ned og håbe, vi kan finde projektil dernede. Sundt. Man får gået en masse, når man også skal bære alt det vand ned. Så se, hvor vi har ramt henne. Den ramte cirka midt på der. Midt i dunken. Sigte faktisk med vilje lidt lavt. Ja, det kan man sagtens komme og sige. Og i øvrigt, det her det er bare frugtfarver, der er i her, som man ikke kan. Næste dunk. 18 gode plage ser det ud til. Gået ind i nummer 3, ud af nummer 3, ind i nummer 4. Det ser ud som den er inde i nummer 4. Ja. Lad os få hældt noget vand ud og se, hvor de er henne. Er den herinde?
Det er sgu svært at se. Det kan jo være, den er røgnet tilbage i nummer 3 her. Ja, den er sgu i nummer 3. Det var derfor. Her, der har vi den. Den er gået igennem 3, ja. Og så har den lige præcis, man kan faktisk se her i nummer 4, der har den sidelæns ramt ind her. Men den er jo svampet fint op og gået rigtig godt igennem. Og det er jo sådan en typisk afstand herfra. Ui, det var da grov. Det ser meget fornuftigt ud, det her. Lad os nu prøve at se 308'eren, som der er en, hvor fronten er fyldt med tin. Der er ment beregnet til at fragmentere, hvordan den gør. Det er jo lige præcis den ekspansion, som jeg gerne vil se her. Jeg synes, det er fuldt ud tilfreds med. Det viser, at den ikke selv på forholdsvis kort afstand, at der ikke knækker nogen flie af, men den er åbnet rigtig fint op. Og den måde, den er åbnet på, der vil sige, der vil den også ekspandere på længere afstand. Så skal man bruge den her til større vildarter, jamen så i hvert fald ud til plus 100 meter, der er ud til 150 meter, der vil der være en fin, fin ekspansion. Så tager vi sgu 308'eren. Vupti, den var der. Og der er det de her Gecko Zero. De er 8,8 gram, hvis jeg husker rigtigt. Ja, 136 grains. De har en lidt højere mundingshastighed. Lille smule højere, i hvert fald opgivet på pakken. De har faktisk sådan en, i stedet for en plastikspids, så de er mere aerodynamiske, så har de en helt flad spids her med en huling i, hvor der så som sagt er fyldt tin i. De skyder forbavsende præcist, men det er ikke, altså, det er ikke en, der er velegnet til skud på lange hold. Men den her rifle, den er også sat op med en drivjagtskikkert. Så den her, det er ofte en, hvor skuddene vil være på lidt kortere hold. Den er sikret. Låsen er åben. Der er ikke noget i kammeret. Sådan der. No, God, please, no, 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 no! Nå, vi prøver sgu lige igen. Det gik ikke helt så godt, fordi jeg havde ikke fået startet lomofilkameraets buffer. Så da jeg trykkede på knappen, så skete der ikke rigtig noget. Vi prøver igen. Ja, der skete noget med, hvad hedder det, med dunkene, men vi fik ikke rigtig filmet noget. Prøv lige en gang til her. Sådan. Jeg kan i hvert fald se på slow motion videoen, at den forreste dunk, den har det ikke godt. Det er noget af en mavepuster, den får. Nå, det er sgu spændende at komme ned og se, hvad der er tilbage af de kugler der. Men jeg har en fornemmelse af, at vi ikke finder ret meget andet end
end selve den bæreste del, der nok ikke har udvidet sig. Se. Den forreste udgangsrum der, den er en flække, der ligger faktisk noget. Der er faktisk nogle små stumper og kappe inde i. Jeg siger, den er ramt her. Fortsæt i den næste. Og nummer 3. Åh, for satan. De her skide kvægemyg her. Den er inde i nummer 3, så den er faktisk ikke penetreret længere igennem. Den er faktisk ikke engang lavet bule i nummer 4. Jo, det passer ikke. Heroppe i toppen. Der er der noget. Ja, den har lige ramt imod her med det. Jeg tror ikke, den er gået derind i, så det er faktisk fuldstændig, den trængte igennem fuldstændig samme som 6555'eren. Det er lidt overraskende. Her. Håber, I kan se det ordentligt her. Den her, det var stumpen. Det var bagenden af projektilet. Den lå i nummer 3 dunk, var næsten gået ind i nummer 4. Og alle de her fragmenter her, der er noget tin her, og lidt kappe her. Alt det her, det lå i den første. Så den er fragmenteret meget voldsomt lige til at starte med. Og så den her, som der alligevel er en cirka halvdelen af, eller måske 60% af projektils vægt, den fortsætter så igennem. Men slet ikke, altså selvfølgelig vil den her tumle rundt og sådan noget der, men der vil jeg sige, den måde sarkoen er opbygget på, vil give mere virkning igennem. Den her selvfølgelig får du udgangshul, men ja. Men helt sikkert en kraftig virkning, den afsender i den første dunk.